Du lytter til Skibidi Toilet Podcast. Ja, velkommen til podcasten i dag. I dag skal vi snakke med Mads, som har amputeret ben, og hans træner, Marius. Marius, skal du ikke starte med at præsentere dig selv? Jo, det kan jeg i hvert fald. Jeg hedder Marius Lund Bendiksen. Jeg har været træner for folk, der har fået amputeret ben i de sidste 10 år af mit liv, sådan cirka. Mit særområde det er at hjælpe folk, der ligesom godt kan gå på deres nye ben, men så hjælpe dem med at blive bedre, så de måske endda kan komme op og løbe eller lave andre fysiske aktiviteter. Mads, kan du fortælle lidt om din historie? Ja, det hele startede ud med, at jeg var rigtig glad for gymnastik som mindre, hvor jeg sprang en masse, og jeg endte også med at blive en elitgymnast. Jeg har sprunget lige siden jeg var 6 år gammel, og det har betydet rigtig meget for mig og været en stor del af mit liv. Da jeg næsten lige efter jeg blev 15 år, der skete en rigtig stor tragedie, da jeg kiggede efter et nyt spring, og uheldigvis landede meget forkert. Det næste jeg vidste var, at jeg vågnede op på et hospital med et ben, som var helt galt. Jeg fik et valg, enten så kunne jeg gå og sidde i en kørestol med et statent ben, eller så skulle det amputeres. Så jeg valgte at få det amputeret, og nu er jeg i gang med at genoptræne. Det lyder spændende og inspirerende. Kan du forklare lidt om dit kommende liv, hvordan det kommer til at forløbe? Ja, det kan jeg godt. Jeg har nogle rigtig store mål, jeg har sat mig for, og jeg vil jo gerne. Mit første mål var jo bare at kunne gå igen, som jeg faktisk er i stand til nu med mit ben, efter jeg er blevet genoptrænet i rigtig lang tid. Og mit næste mål er faktisk, det lyder lidt absurd, men jeg vil gerne prøve at deltage i en Ironman, hvilket vil være den første med et amputeret ben. Det vil betyde rigtig meget for mig at komme igennem det, og jeg ved, at det kræver en masse genoptræning, men jeg synes, det er et fedt mål, jeg har sat mig for. Marius, hvad tænker du om Mads' fremtidige karriere inden for Ironman? Altså, jeg tænker først og fremmest, at det er et fedt mål, han har sat sig for, fordi det er svært et, og det er jo ikke engang alle sådan normale, ikke handicappede mennesker, der kan gøre det. Og så altså, det er jo fedt gået, at han tør at prøve det, selvom at han mangler det her ben, og han aldrig har prøvet at løbe på den her running blade, som han får udleveret til at lave sport på. Ja, det kan jeg godt følge dig i. Men altså, man kan godt tænke på, nu skal jeg jo begynde at bruge den her running blade, men jeg tænker ikke, at det er det største projekt at vende sig til, da jeg jo allerede har gået på den normale jernben i lang tid. Jeg ved ikke, min træner siger selv, at det bliver et stort skift, men jeg tror, at jeg kan klare det. Ja, det er det, men det er heller ikke så meget anderledes, når man først har lært at gå på den normale fod. Det eneste problem, der bare er med det, er, at den sådan giver sig på en lidt anden måde, nede i det, man kalder på knæ. Det er en masse værelsesting, der gør angående den svømning. Ja, jeg tænker, der kan vi lige høre Marius ad. Ja, altså når man svømmer som paratlet, så kan man vælge lidt imellem nogle forskellige ting. Man kan jo bare, altså når man kun mangler det ene ben, så kan man vælge at bare søge normale badebukser, og så prøve at bruge den stump og det normale ben så godt som man kan. Men hvis man ikke er så meget til det, så kan man få noget, der hedder en heldragts neopren. En hele neoprendragt, som ligesom spænder sin stump ind til det raske ben, sådan, så det ligesom sidder fast i en flydende bevægelse, når man sparker med benene og svømmer. Men det er ikke alle, der så godt kan lide det, og det er også mest folk, der sådan bare har slatne ben, der ikke rigtig som altså ikke kan bruge benene, som bruger de her neoprendragter. Ja, man kan lidt ligesom sige sådan en havfruhale eller noget. Det minder i hvert fald om. Ja. Ja, jeg er glad for, at jeg ser på det. Hvad med cykling og sådan noget? Ja, der har jeg jo på mit metalben, der har jeg sådan en, der kan jeg skyde den sådan i modes, go mode, og så er der også noget der cykelmode, hvor jeg bare skal stamme 3 gange, og så begynder man faktisk at kunne lave den bevægelse, man gør på en cykel. Og det er så super sjovt, når Mads han begynder at gøre det på jorden, og hvis han løber for hurtigt på det ben, han har nu, så kan det også optage det sådan om, at det går i cykelmode. Og så styrter han så, fordi at han kommer til at gå i cykelmode med en fejl, når han løber. Ja. Det har været nogle grove oplevelser, men vi har også haft en masse sjov med det, så man kan sige, der er også nogle positive ting. Føler du, at der er en distance i det sociale liv? Altså, der er helt klart ændret en hel masse. Når mine venner de går ud og spiller stikbold, gemmeleje, fangeleje, alt den slags, der er jeg svært ved at føle, at jeg kan være med, fordi at jeg kun har et ben, og jeg ikke rigtig har den samme evner. Og så også det der med, at de drikker sig fuld og sådan noget, det har jeg ikke rigtig haft mod på, nu hvor jeg har haft mit nye ben, da jeg er lidt bange for, at det går galt, og jeg måske ødelægger det og så videre. Og det er heller ikke godt for træningen, Mads. Nej, det har du ret i. Så det er derfor, jeg jo desværre er nødt til at holde mig lidt fra det. Og jeg føler mig også nogle gange lidt anderledes, når jeg f.eks. er på ferie og sådan noget. Alle andre, der bare går rundt, hygger sig, hopper sig i vandet, som de er og så videre.
Så det kan jeg kan godt have lidt hårdt med det, men så er det godt, der er de her sociale Facebook-grupper, hvor mange forskellige mennesker med amputerede ben og arme også, hvor de kan snakke sammen og også mødes og sådan lidt snakke om det hele, og det gør en meget tryggere og gør, så man ikke føler sig alene i det. Okay, men Mads, tror du kan nå dit mål? Altså, jeg har i hvert fald høje ambitioner om det. Det er faktisk stort set mit livsmål. Så viser jeg alle, der siger imod mig og siger, at det ikke er muligt, at det kan faktisk godt ske det her. Så jeg ved godt, at mod odds der er på mange, men at jeg helt skal gå efter det, og at jeg har tænkt mig at gøre det, så jeg er ligeglad, hvad folk siger, at jeg kommer til at gøre det. Der er ikke nogen, der kan stoppe mig. Ja, jeg synes i hvert fald også, det er et spændende mål, Mads har sat sig for. Jeg har prøvet at arbejde med andre, der minder lidt om det, Mads han har, det handicap han har. Jeg har kun været med til at se en atlet klare det, så jeg ved ikke helt, om Mads kan klare det, men jeg tænker med det KK-måde han har, og hans relativt unge alder, så tror jeg godt, han kan nå. Jeg synes, det var en spændende podcast. Jeg har personligt selv fået meget ud af det. Og det håber jeg, at I har. Ja, tak fordi du måtte være med. Ja, mange tak for, at I måtte være med. Selv tak. Det var det for den her episode af Skibidi Toilet Podcast.